sammen, velkommen til min kanal. Som I kan se, så har jeg en del med i den her video. Det er en af vores venner, der hedder Mathilde, som I nok kan se. Det er min storebror, og hende Mathilde, det er hendes storebror Markus, der sidder her. Som sagt, så i dag der skal vi lave sådan en slik-video. Vi har sådan slik og chips i den her skål, det kan være lidt svært at vise. Og noget chokolade. Og chokolade. Og så gælder det om, at det er dem to drenge, der skal konkurrere lidt. Hvor de sådan skal trække en ting, altså en af dem trækker en ting, og så skal den anden også have det samme. Og så skal de så gætte, hvad det er. Og til det har vi bindet. Ja, så må de gerne, efter de har fået det i munden og tykket på det, så må de, hvis de ikke ved, hvad det hedder, så må de gerne tage bindet af og fortælle mig det. Men jeg tænker bare, at vi skal starte, og Markus starter med at binde for øjnene. Ja. Jeg vender lige kameraet lidt over mod ham. Så kan jeg lige starte og se ham. Hallo. Så nu tager jeg lige skoen hen til ham. Hallo. Her er skoen. Du skal bare trække en ting. Bare, du må gerne. Okay. Griner. Mathilde, kan du ikke lide? Så du, hvad det var? Ja. Og du skal have en anden ting, så. Ikke for når man lader sig for en anden ting. Og nu må du gerne tage bindet af, for nu har jeg holdt det jo. Så nu tager jeg lige. Altså, sig lige. Nej, du skal vente med at sige, hvad det var. Overvejet side. Og Lasse, nu får min storebror Lasse til at lade filme her video, fordi vi er så mange. De må gerne rigtig lidt tættere på mig, hvis det er. og så nu har min storebror, hvis I kan se her i hjørnet. Det er ham, den hovedlige galing derovre. Han trækker en ting. Men I må ikke se. Kan vi gøre det, lidt anderledes sådan, at man ikke selv vælger, fordi skal mærke, hvad det er? Nej, vent lige. Vent lige, du skal trække en anden, fordi du... Kan vi ikke det? Jo, sådan, vi, ja, vi ændrer lige her bagefter. Men, og så skal de også begge to lige gætte. Tag nu en. Tag nu en ting. Godt valg. Og så må du tage vinden af. Så nu sætter jeg en lille tæller. Og mig, Maria. Så er det, at de nu skal sige, hvad de tror, det var. Markus, hvad tror du, det var? Ola. Yes. Det er samme og... her. Vent lige, så du, hvad det var? Mit. Nej han... mit var. Ja. Hvad var det? Det var en cola. Ja. Okay, jeg så det ikke. Jeg vidste det. Lige da jeg havde til at starte med, mellem to fingre. Okay, nu gør vi sådan, at jeg vælger en ting, de skal have. Ja. Og vi må ikke se det. Og der står stadig... Jeg vil også godt bære noget. Et. Fanta i din idiot. Og der står... Men for min bjørnekop. Ja, ja. Det er bare en ting, vi hele tiden kalder hinanden. Ja, de har lidt sjovt sprog. Men det er bare helt for sjovt. Ja. Og hun har sådan en sjov... Må jeg lige vise den til kameraet? Hende her Mathilde, der sidder bagved, hun har sådan en sjov bjørnekop, sådan fra premiereis. Premiereis. Fuck det. Så, Markus, er du klar til, at du får bindt på øjnene? Ja, og nu skal jeg huske at ligesom at tage den der op. Og så skal du tage hånden frem, når jeg siger til. Hallo. Nej. Nej, jeg må godt hjælpe. Hallo. Jeg må godt hjælpe. Hallo. Hallo. Ja, vi viser hvad du kan. Det er den her. Hvor der kommer den? Det sker. Hvad? Fuck. Hallo, stop. Mommy. Må jeg tage noget? Ja. Kulin. Nej, det smager faktisk lidt bræk. Godt. Vent lige. Så er det der, så står nu. Retter jeg lige kameraet over ham. Man kan ikke helt se Markus længere, men... Det er mig. Man kan stadig se mig, ikke? Heller, heller. Bjørne. Hej, Bjørne. Ja, så. Og det er den her. Godt da. Hallo, helt bare han. Kom nu, tag den i. Hallo, du må ikke bare pille sådan ved den. Okay, jeg tror godt, du kan gøre den endda. Jamen, da jeg fik den, kunne jeg mærke det. Okay.
prøv at vise den til kameraet. Han tror, det er sådan en her, og det er fuldstændig rigtigt. Nå, hvad for en fik jeg så? Idiot. Du fik en eller anden rød ting. Jeg ved godt, det er den her. Jeg fik. Nej. Nej. Nej, det er sådan en anden rød ting. Den der? Sådan en her. Ja. Det smager det samme så. 2-1 til Lasse. Åh, hvad? Du gættede ikke rigtigt. Det gjorde jeg da. Kan man det? Du smager jo af det samme, som jeg kan ikke smage brugt til. Okay, en fort point. 2-2. Vi må en sær nu, tak. Det er svært at give dig svært, ikke her. Jeg har ikke. Han er alt for stor slikket. I... I lige måde din lille vatnisse. Hold da, vi skulle lige røge hætte. Hej. Hallo. I to, stop så. Shh. Mathilde, din fat lady. Mathilde, stop. Markus, tag bænd på. Sæt stille. Jeg har en cola i munden. Hvis man tænker, man kan ikke have cola i munden, så er det bare sådan en her. Hvorfor skal jeg lige høre den? Ikke endnu! Må jeg lige vise den til kameraet? Prøv at se. Det er ligesom virtual reality, bare uden virtual reality. Her, hånden frem. Åh, det er en af mine yndlings, den kender jeg så godt. Ja, jeg er det, når du kan den. Åh, det er en af mine yndlings. Hvad er det så for en? Skal vi lige vente til rundt, når jeg er færdig? Ja, det er hans tur. Og så nu skal Lasse have bønnen for, så rykker jeg derover til. Jeg har alt for nemt den her. Og videoen er ikke alt for lang, fordi min telefon har ikke alt for meget strøm på sig. Ja, jeg har høj heste hele i dag, så nogen ved, så har jeg altid løs. Jeg tager lige den her. Ej, jeg skal have en bønne igen. Og... Fanta! Det er sådan en her. Og ikke mærk på den. Hallo, din snyde. Nej, jeg vil... Du mærker på det. Og det er et eller andet lakrids. Okay. Det er det. Så må du prøve, hvis du kan prøve at finde det. Nogle gange, så må du prøve at rode i bunken. Nu har jeg rode i bunken. Vi har en kæmpe skulder endnu så. Skal vi sige, hvad er det en valg, eller? Jeg ved 100p. Jeg tror du, det var Markus? Dem der. Sådan en her. Ja, de er alt for gode. Du har sådan en her, jeg tror, hvad for en farve, for det var altså kun en halv, du fik. Hvad for en farve? Det var den blå. Nej! Var det ikke? Nej, det var lige skrød. Og jeg tror, det var sådan en her, jeg fik. Men du fik stadig point, for det var den samme ting. Hvad for en fik du, Lasse? Jeg tror, jeg fik sådan en her. Hvad se? Ja, det var bare en anden form, du fik, så. Ja. Halv point til hver. Halv point til hver. 3-3. Det var... 1-2-3. Må jeg sige, hvad for en form det var? Mhm. Det er en fisk. En fisk? Det var en fisk, du fik. 3-3. Nå, men var det så sidste runde, eller hvad? Ja, så nu bliver vi nu til at slukke kameraet, desværre, også om det stod lige, men... Markus er lagt lige med. Så, vi vil bare slutte af og sige tak for den her video. Ses! Hej!